Goddag, det er Claus Møller, og jeg vil gerne snakke om guddommelig helbredelse i dag. Ligesåvel som Jesus er frelser, så er han også helbrederen. Og jeg er selv blevet helbredt mange gange. Jeg er blevet sat fri for stoffer efter 10 års forbrug, ved jeg omvendt mig og troede herren, jeg blev sat fri på et sekund i 1982. Jeg har aldrig haft en længsel efter stoffer siden den dag. Herren løste mig for al trang for stofferne, fordi Jesus er den samme i går til evigtid. Men jeg vil lige nævne 5 grunde til, at vi ved, at Jesus helbreder i dag. Lad os gå til 2. Mosebog 15:26, så står der sådan her. Og han sagde, hvis du hører på Herren din Guds røst og gør, hvad der er ret i hans øjne, og lyt til, hvad der er ret i hans, lyt til hans bud, og holde alle hans bestemmelser efterretteligt, så vil jeg ikke bringe nogen af de sygdomme over dig, som jeg tog over Egypterne, for jeg er Herren, din læge. Så den første grund til, at vi ved, at guddommelig helbredelse er for os i dag, det er, at Gud siger, jeg er din læge. Men der siger han sådan, hvis du holder alle mine bud. Men nu har Jesus holdt alle budene og vores og brudt forbandelsen, som der kom ved efter syndefaldet. Og det er roden til alle problemerne. Så Jesus har handlet med roden, så vi alle sammen kan tage imod guddommelig lægedom. Men for at tage imod guddommelig lægedom, må du forstå, at Jesus vil helbrede alle mennesker. Den anden grund til det, det er, at vi kan se, som Jesus, som er den samme i går til dag til evigtid, vi kan se, hvordan han var i Matthæus, Markus, Lukas, Johannes, hvor han helbredte alle mennesker. Så lad os gå til Matthæus 9:35. Og der står der sådan her. Så vandrede Jesus omkring i alle byer og landsbyer. Lærte i deres synagoger prædike evangeliet om riget. Helbredte al slags sygdom og svaghed. Og al slags sygdom og svaghed betyder al slags sygdom og svaghed. Det er lige meget om du er krøbling, blind, lam, hvad du er. Jesus er den samme i går og i dag til evigtid, så vi ved, at det er Herrens vilje at gøre det. Den anden grund til det, det er i Matthæus 10, står der, han kaldte sine 12 disciple til sig og gav dem magt over urene ånder, så de kunne uddrive og helbrede al slags sygdom og svaghed. Så det er den tredje grund til, at han sagde til sine disciple, som jeg gør, det skal I også gøre, og at vi gør det i dag igennem navnet Jesus. Den tredje grund, fjerde grund til det, det var i apostlegerningerne efter Jesus opstandelse, fortsatte miraklerne nøjagtigt, som da Jesus levede, fordi Jesus, da han levede fysisk på jorden, men nu lever han også her i dag igennem den hellige ånd. Du kan ikke se ham, men han er her. Og det er den hellige ånds kraft, miraklerne sker igennem. Og Johannes 3:6, der står der sådan her. Men Peter sagde, han var gået op til en lammes port, der var en, der var lam, sagde, Peter sagde, sølv og guld har vi ikke, men hvad vi har, det giver jeg jer i Jesu Kristi Nazareans navn, stå op og gå. Han greb ham ved sin højre hånd og rejste ham op, og han blev helbredt med det samme. Det var ikke, fordi Peter var specielt. Det var, fordi at Guds nærvær er specielt. Og i det navn skal hvert knæ bøje sig. I navnet Jesus skal hver en sygdom og hver en fangenskab forsvinde. Den femte grund er, at han har befalt de kristne i dag at gøre det her. Det er en lov. Det er en befaling for Herren, at alle dem, som tror på Jesus, skal gøre nøjagtigt det samme, som Jesus gør, fordi Jesus han lever i dag. Så i Markus 16 står der sådan her. Gå ud i alverden og prædike evangeliet for al skabning. Den, som tror, skal blive døbt og blive frelst. Så den, som tror, skal blive døbt og blive frelst. Men den, som er vantro, skal gå til helvede. Og disse tegn skal følge dem, som tror, i mit navn skal de uddrive onde ånder.
De skal tale med nye tunger. De skal tage på slanger. Hvis de drikker noget dødbringende gift, skal det ikke skade dem. Og på de syge skal de lægge hænder, og de skal blive raske. Så blev Herren, efter han havde talt, optaget til himlen og satte sig ved Guds højre hånd. Men de gik ud og prædikede alle vegne, og Herren virkede med dem og stadfæstede ordet med tegn, som fulgte med. Og de tegn, der fulgte med, det er, når vi prædiker evangeliet, sker der mirakler, tegner under. Vi tager det sidste skriftsted, og det er 1. Peter 24. Og det er, igennem forsoningen er der helbredelse. Og folk kan sige sådan her, hvorfor er det ikke alle, der bliver helbredt? Men så kan jeg sige sådan, hvorfor er det ikke alle, der bliver frelst? Hvorfor er det ikke alle, der bliver fri? Og jeg kan sige vældig klart, du er ikke Gud. Gud er Gud. Og hvad Gud har sagt, det står han ved, for han kan ikke lyve. Om vi vil bøje os til hans sandhed, vil han stå ved vores ord. Og det er på grund af vores hårdhjertighed og vores vantro. Og vi siger sådan her, jamen jeg tror, ja, gør vi virkelig det? Hvorfor bekymrer vi os så? Hvorfor er vi ikke fokuseret på, hvad Herren siger? Hvorfor vi ikke givet os vores hjerte til Herren? Jeg siger det enkelt, min ven. Om du mediterer på skriften, hvad Herren siger, den sandhed vil altid sætte dig fri. Og lad os læse en sandhed, der står her. 1. Peter 1:24. Ham, som selv bar vores synder på sit legeme, det var Jesus. Og på korsets træ, for vi afdøde for vores synder. Du siger, når du bliver frelst, så dør du bort fra din synd. Vi afdøde for vores synder, for vi skal leve i retfærdigheden, i Guds retfærdighed. Ham ved, hvis sår I fik lægedom. Lige så vel som når du bliver frelst, bliver du også helbredt og fri. Og jeg kommer til at bede for dig nu, som er syg. Dig, som har problem, du er bundet. Det spiller ingen rolle, hvad problem du har. Og da Herren er der, når vi beder i navnet Jesus, bliver Herrens kraft forløst ind i dit liv og tilintetgør den sygdom. Og jeg ved, du lægger hånden på dit sygested, hvis du er bundet af dæmoner, og du føler sådan her, jeg kan ikke blive fri, det er som indvendige lænker i mig. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal blive fri. Så siger jeg til dig, min ven, vend om. Tro Herren, han elsker dig. Og der er ikke noget, der chokerer Gud, for han ser alle dine problemer. Det er lige meget, hvad du er bundet af. Herren ser dit problem. Eller du er syg. Vi læste om den lamme mand, der stod op, og jeg har set mindst 10.000 helbredt. Jeg har det på billeder og på video, der blev helbredt under de møder, jeg har holdt. Jeg har set det lamme gå, blinde se, døve høre, fordi Jesus lever i dag. Og jeg vil, du lægger hånden på dit sygested. Og når du lægger hånden på dit sygested, vi beder en bøn nu, kommer Herrens kraft til at løse dig. Og så vil jeg, at du skal gøre det, du ikke kan gøre. Du skal handle, som om du er helbredt. Vil du se Herrens kraft sætte dig fri. Læg hånden på dit sygested, hvis du er bundet, læg hånden over din mave. Nu beder jeg for dig nu. Så bed efter mig. Gud, tilgiv mig for alle mine synder. Jeg tror, Jesus døde på Golgata. Han bar min synd. Han bar min sygdom. Han bar mit fangenskab. Jeg takker dig, Jesus. Døde, tog det dødsrige, opstod den tredje dag. Han blev en forbandelse, for jeg skulle blive velsignet, og jeg skulle gå fri. Jesus, kom ind i mit hjerte og vær min frelser. Vær min helbreder og vær min befrier. Jeg takker dig, Jesus. I dag tager jeg imod mit mirakel. Jeg tager imod min frihed. Jeg tager imod min lægedom. Og så læg din hånd på dit sygested, så skal jeg bede en bøn, og så slap af, mens jeg beder. Far Jesu Kristi, Nazareans navn, så kommer jeg frimodig frem for nådens trone. Og jeg takker dig, Jesus, at al magt i himlen og jorden er givet til dig.
og givet til dig igennem navnet Jesus, så binder jeg op al Satans magt og alle dæmoner. Jeg befaler al dæmonisk kraft, al okkultisme, alt ondt i deres liv. Jeg binder det op i Jesu Kristi Nazareans navn. I kraft af lammets blod befaler jeg dig, og vi bort i navnet Jesus. Slip alle folk nu i Jesu navn. Jeg binder op alle sygdomsånder og al sygdom i Jesu Kristi Nazareans navn. Vi bort i navnet Jesus. Jeg befaler jer at slippe kroppen i Jesu Kristi Nazareans navn. Og far, jeg takker dig, at din herlighed kom over folket nu. Lad Jesu blod rense bort alt skidtet af deres krop. Og jeg befaler fuldkommen lægedom og frihed i deres krop. I Jesu Kristi Nazareans navn. Jeg takker dig, Jesus, du er herre i deres liv. Jeg befaler alle kropsdele reagere til, som Gud har skabt det. Rygge bliv helbredt. Ben bliv helbredt. Nyre, hjerte, alle organer bliv helbredt i Jesu navn. Fuldkommen lægedom i navnet Jesus. I navnet Jesus. Jeg takker dig, Herre. Al ære til dig igennem dit navn. Jeg takker dig, Jesus. Du er frelseren. Du er helbrederen, og du er befrieren. Lad Guds fred være med dig. Hal din tro og gør, hvad du kan gøre. Skriv ind til det her netprogram, tv-program. Skriv ind og viden om det, Herren har gjort for dig. Lad Herren velsigne dig. Fokusere på sandheden, som er Guds ord, og du vil altid gå i frihed. Gud velsigne dig. Amen. Thank you.